Pink Mule. Hej, jeg er tilbage med en ny vejledning fra Pink Mule, og det er den her iTest MVP. Det er et lille boxmod, variabel volt. Men lad os prøve at se, hvad der kommer i kassen. Inde i den her kasse, så har vi først og fremmest vores iTest. Og hvis vi lige tager det her lag af, så ligger der en lille lap papir med instruktioner, lidt information ved bortskaffelser, og så ned til selve sagen, hvor vi har vores lader med flere forskellige stik. Der kommer to lidt specielle kløvermejser med. Der er en lille pyntering her. Lad os prøve at pille den ud. Jeg skal få den ned. Den ene C4 her, eller kløvermejser, har jeg brugt den. Og det specielle ved den her C4-lignende kløvermejser, det er, at det er en dual-gøjle og har 4 væger, 2 gøjler selvfølgelig. Pynteringen kommer ind på lidt senere. Og så har man her om bagved, beklager det genskind der er. Den er fuldstændig spejlblank. Der er forskellige muligheder til at lade. Der er en on-off knap, hvis man vil lade for eksempel sin telefon. Og det kunne man eventuelt gøre sådan her. Og der kunne jeg eventuelt lige tage min telefon og voilà, så lader den. Så bruger man batteriet i selve iTesten til at lade ens telefon op med. Den dur også til iPhones med det store stik her. Der er mini USB her, som jeg egentlig ikke har haft brugt. Og det er jo smart, hvis man er på farten, og man lige er ved at løbe tør på sin mobil. Og det giver jo lidt flere muligheder. Så meget godt fast her. Når vi så skal have lavet vores iTest, så er det igen med den her, og der bruger jeg den her, som jeg også bruger til min telefon. Simpelthen bare en her. Blinker lige et par gange her. Og så lyser den grønt. Og så er den gang med at lade, og når den er færdig med at lade, så vil det her lys simpelthen bare slukke. Og det tager et par timer, hvis den er helt flad. Men det er faktisk ret simpelt. Nå. Tilbage til den her pyntering, jeg vil kalde den. Der skal simpelthen skrues på her. Og så kan man skrue sin tanke og så videre på, uden at det ser fuldstændig fjollet ud. Det er selvfølgelig en smagsag. Det eneste minus, jeg synes, det er, at de har ikke lige tænkt sig om. Den går ikke fuldstændig flush her. Den stikker altså lige ud over. Og det synes jeg måske er lidt synd, men det lærer man at leve med. Det er simpelthen de mest basale ting ved den her iTest. Men jeg tager lige kameraet op, og så vil jeg lige prøve at snakke mere om den. Ja, damp, det kan den sgu også. Den findes i 3 farver. Der er den her, der er stål, og der er sort. Og den er faktisk ikke så klodset, som den ser ud til. Den passer perfekt i hånden, og man vender sig til at bruge tommelfingeren til at trykke på knappen. Kan også sidde den her lidt mere anstrengende. Jeg kunne da godt have tænkt mig, at knappen sad herude. Det havde gjort det lidt mere behageligt, men man vender sig til at bruge
leddet af tommelfingeren. Knappen, den er fuldstændig plan, og den har de der 3 kliks lås. 3 tryk, og så en låst. 3 tryk igen, og så kommer der lige en forskellig lys, og så er den låst op. De 3 forskellige lys, det er rød, grøn og gul, og den starter ud med at være grøn, når den er helt ladet op. Når så den begynder at blive lidt flad, så skifter den over til gul, og efter kort tid, så går den over til rød. Og så er det sådan en indikator på, at nu skal den altså snart lades op. Bliver man ved med at dampe på den, så vil den til sidst år blinke rød, og så er det altså slut, så kan det ikke mere. For mig har det været 3 hele dage. Den lille stykke papir, der er ikke sindssygt mange informationer, og jeg fandt sådan helt tilfældigvis ud af, at de fleste informationer, de står faktisk på bagsiden, og der står også, det er 2600 mAh batteri. Så det kan være meget god ting lige at læse det igennem. Det andet display, det sidder hernede, og det er lavet som sådan en slags spejl, og trykker man en gang, så kommer der et tal, og så bagefter kommer volten. Og det er et kliks, man kan ikke holde den inde. Den går fra 3,3 og så helt op til 5 volt. Og det tal, der man lige ser, inden man ser volten, det er faktisk en pufftæller, som tæller, hvor mange suger man har taget. Så jeg står på 2. Altså, jeg skal se det. Der. Så vil jeg lade slukke. Der på 4. Så det er simpelthen bare en, der tæller, hvor mange suger man har taget. Hvad jeg skal bruge det til? Tja, det ved jeg så ikke. Og jeg har også hørt folk sige, jeg tror det var Grim Green, jeg har hørt sige, at når den når op på 999 og skifter tilbage til 0, så gennemgår den en eller anden rengøringscyklus. Den tror jeg altså ikke helt holder, fordi så snart du låser måttet, til den op igen, så går den tilbage på 0. Så den tror jeg altså ikke helt på. Men jeg har ikke prøvet det, så jeg skal ikke kunne sige det. Jeg synes, det er en genial ting, at man kan lade sin elektroniske gadgets op, om det er en iPhone eller det er en anden smartphone, det er sådan set ligegyldigt. Men bare det der med, at man har muligheden, hvis man har taget sin ledning med på farten, og man har for eksempel en iPhone eller en anden smartphone, som er ved at løse over strøm, så er der mulighed for at lade den op på den her. Man skal selvfølgelig sørge for at slå den over på ånden, og så lade den. Fed ting. Og da der er jo 600 mAh, så er der jo rig mulighed for at lade sin telefon op. Og stadigvæk have strøm nok til at dampe på. Nu bruger jeg den mest, som den er her, med pyntering og med en Vision Eternity. Den kommer med de her lidt specielle Cleo, ja, jeg ved ikke om det er C4 eller hvad det er. Det er sådan en form for C4. Og det specielle ved dem, det er, at det er dual coils. Det vil sige, at der er 2 glødetråde, der er 4 væger. Eller, det vil sige, at der er 2, men der er 4, der stikker ud. Og dem har jeg faktisk ikke helt så meget til. Jeg er ikke så vild med dual coils, da den giver en forholdsvis varm damp, og den giver noget mere halsgræs. Men hvis man er så der, så er den sikkert fin. Den er faktisk ikke så slem i forhold til andre dual coils kartsmejser. Og det er sådan en kløvermejser, der kan skilles helt ad. Det kunne bare lige for sjov skyld. Prøv at skille noget, så I kan se den. Den er.
der sidder så 2 glødetråde ned i. Så der er for en mulighed for at få styret sin dual coil lyst. Og ved jeg faktisk ikke engang, om man kan skrue. Det kan jeg selvfølgelig prøve. Det ser ud som, at man godt kan skrue hele den her af. Ja, det kan man også. Sådan der. Og så går jeg ud for, at der er mulighed for at købe nye i dem her. Så det er meget smart. Det giver også en lidt nemmere rengøring. Sådan der. Ellers så ligner den jo en almindelig C4. Sådan der. Når man så skal lade sit mod, så kan man, som jeg viste, bruge den ved hjælp af at stikke den i sin computer. Sin bærbar eller hvad nu han har. Men man kan altså også bruge de her velkendte vægadaptere. Sådan der. Og så simpelthen bare stikke den ind i stikkontakten, og så lader den måske lidt hurtigere. Det er i hvert fald sådan, jeg har lavet den. Men alt i alt synes jeg, det er rigtig godt mod. Og helt klart penge værd. Få skønhedsfejl, efter min mening, men så er det. Men det var alt, hvad jeg havde for den gang. Det var den her iTaste MVP fra PinkMule. Ses snart igen. Hej. PinkMule.